Hej, jeg hedder Mette Storm Aufeldt og er traditionel kinesisk akupunktør og er medejer af Urban Health. I den her uge, der har vi Nordic Acupuncture Week, som betyder, at vi gerne vil sprede viden og kendskab til akupunktur. I år har vi valgt at have fokus på stress, fordi stress er en folkesygdom her hjemme i Danmark. Vi har omkring 35.000 sygemeldinger på daglig basis, og omkring en femtedel lider af faktisk alvorlige stresssymptomer til hverdag. Det er rigtig, rigtig mange, og vi synes, at vi faktisk kan bidrage med at folk får det bedre, hvis de er i en stresset periode, eller decideret faktisk er kollapset med stress. I den her uge ved jeg, at i hele Danmark, der er der flere af akupunktørerne, der giver behandlinger til reduceret pris, så hvis du kender en, selv er stressramt, eller du synes, at du vil give viden videre omkring, at der er nogen, der skal prøve noget akupunktur, så er der altså rig mulighed for det. Hos os giver vi 20% i den her uge på førstegangs akupunkturbehandlinger til stress. Og det er selvfølgelig efter først til mølle-princippet. Det er klart, at vi arbejder lidt ekstra i den her uge, men vi kan måske ikke nå alle. Men ellers har du spørgsmål, eller er der andet, du gerne vil vide, så er du selvfølgelig velkommen til at ringe til os på 50 25 22 33, eller skrive på vores mail info@urban-health.dk. Sådan lige her på sidste note, så er der rigtig mange, der egentlig er lidt nervøse for nåle. Og jeg vil egentlig sådan gerne skyde det i seng. Det er ikke slemt, og altså, det er jo ikke som at få taget, det er jo ikke som blodprøvenål eller vaccinationsnål. Vi har nogle gange noget liggende for vores barndom. Vi ser i hvert fald folk, der er virkelig angste. Jeg tror, at der har været nogle seriøse overgreb med de der vaccinationer til tider. Men jeg har taget nogle nåle med for lige at vise dem. Jeg håber, I kan se det på kameraet, ellers så prøver jeg lige at filme lidt nærmere. Det her, det er en af dem. En lille bit nål. Det er en af dem. Så har vi en af de lidt større. Den ser sådan her ud. Og så spørger folk, hvor langt skal de ned? Og så siger jeg, prøv, det er egentlig faktisk ret ligegyldigt, hvor langt de skal ned. Fordi man kan kun mærke indstikket, og det er ikke altid, man kan mærke indstikket. Folk bliver ofte rigtig overrasket og siger, jeg sidder nålen allerede. Og hvis man kan mærke det, så er det hurtigt overstået. Det er lige ned, og så sidder den, og så er det egentlig bare det. Og det er ikke meningen, at man skal ligge i smerte, eller det skal gøre ondt eller noget. Man skal simpelthen bare ligge, og du kan ikke mærke din nål, og slappe af. Og jeg vil næsten våge påstå, at det er ikke kun hos os, at der bliver spillet afstressende musik, og man ligesom kan falde i søvn, hvis man har behov for det. Sådan lige her som det sidste, så synes jeg, det kunne være meget sjovt. Jeg kan jo lige sætte den her nål i armen, så kan I jo se, hvordan det foregår. Jeg kan lige dreje her en gang. Tjup! Det var det. Det er ikke slemt, vel? Nå, men tak fordi I kiggede med, og rigtig god dag. Jeg håber, I kigger med de næste par dage. Vi lægger nogle selvhjælpsvideoer op med akupressur og nogle andre teknikker til at få frigivet energien. Så tak fordi I kiggede med. Hej!